Forestil dig, at du får en kuffert med 100.000 kroner i kontanter, og kun én time til at gemme dem. Vil det være tid nok for dig til at udtænke den perfekte plan, så pengene forbliver gemt de næste 30 timer? For det er netop den tid, du skal være i stand til at kunne bluffe et hold top professionelle efterforskere, hvis pengene skal blive dine. Velkommen til Tag Pengene og Løb.